Optager du? Det havde jeg ikke. Jeg havde kun fået et blowjob. Optager du? Ja. Jeg havde ikke fået noget på den dumme. Jeg havde kun fået et blowjob, da jeg var hjemme hos hende. Det er fordi, at jeg lå og gav hende fingeren. Så må du få begge dig. Men så siger hun, hvis du ikke stopper nu, så giver jeg dig fandme et blowjob. Fair nok. Og så fik jeg så et blowjob. Så hvis han spørger, siger at jeg så dig køre her, så siger jeg bare, at du skal køre mig op til lægen. Hvad? Det var bare en bil. Og lige var kommet en bil med. Kommer der militær altså? Det er med. Det kunne ikke lade være. Undskyld. Det var så fredsfyldt at gøre. Det er med. Undskyld. Kan du så ikke helt mig? På den der kirke, ikke også? Ja. Hver anden søndag kender jeg en, der kommer ind og prædiker der. Pinsekirke. Ja. Ikke noget for Curry, altså her for at prædike. Og hvad? Du vil tage dit ind på tanken. Skal vi ikke køre her? Og så leger vi sådan nogle afghanere. Eller går måske ikke så meget ud, eller hvad? Prøv at dytte, så væk er jeg. Så var ham, der kommer gående der. Nej, ikke der er nogen. Ja, hold da op. Ej. Så den bil, der kommer til at køre ikke. Der er sådan en halv sælling bagpå. Jeg spørger... Så står der Arkil ved siden. Arkil? Gør det med ham der. Ham kender jeg. Ham kender jeg. Så du ham? Kender ham. Nej. Der kører Nikita? Ja. Nej, der kører Nikita. Skulle du ikke ind i 3F? Nej, jeg skal nok. Nede på Borgersøs. Borgersøs afleveret det. Borgersøs. Der står en god mand. Eller dame, eller hvad er det? En dame, det er en god dame. Eller er det en dame? Ja. Og så var jeg var jo med Philip og hans mor over i Oslo. Så sådan en vejarbejder der, hun havde så knappet trøjen nedad og sådan noget. Prøv at se baglygten der. Så havde hun så knappet trøjen nedad og sådan noget. Og hun var bare hot. Sådan nogle arbejder må vi godt få her hjemme i Danmark. Prøv at se gamle HT-busser, de har fået hernede. God bil. Ja. Prøv at se, altid når det er, vi to ud og kører, ikke? Så kommer alle de gode biler. Gode biler. Og din bil, den holder der, jeg ved ikke, om den vil blive næste dag. Din bil holdt derinde. Den? Ja, op på højde deroppe. Og det er ved at tage ud med kranen. Der holdt din bil. Okay. Det er, hvad en lastbil holder for. Vi så den, da vi kørte forbi, så vi se den holdt derinde. Fedt. Ja, det er det. Prøv at se. Det er bare alle vinduer, der er smadret. Dem, som ikke er smadret, dem skal jeg nok tage ned og smadre på et andet tidspunkt. Det vil ikke lade være. Det kunne den ikke lide. Hvad? Det kunne den ikke lide. Nej, det kunne den ikke lide. Stejlbussen vil jeg gerne have også. Stilen? Ja, jeg synes de er fede. Så bakker vi. Kunne det ikke være fedt, hvis man tog en nøgle og så bare ridsede hele vejen hen ad siden af en bil? Og ja, prøv lige at kigge derfor. Ja, undskyld, det er jo en kvinde, der kører det, ikke? Jo, men hvordan var det lige, hun så den, der sad ved siden af hende tøsen der? Nu er det ikke grimt, men alligevel. Nej, hun sad ret ud og så syg ud. Ja, det er det, fordi hun har fået en regning